Sønlund, 4-1 sejr over VSK Aarhus. De stod meget dybt på banen i dag, og alligevel så fik du lov til at bruge en masse power og energi op ad højre side. Kan du sætte lidt ord på kampen set fra dine øjne, og hvilken rolle du havde i dag? Jamen, vi havde jo bolden meget mere, end vi havde mod Horsen for eksempel. Og det synes jeg var fedt, fordi jeg kan godt lide at have bolden. Og ja, min rolle, det var vel, at jeg hele tiden skulle tro dybt, finde min rum og det, jeg skulle bruge. Og ja, så også komme med i feltet, som jeg også kom i dag. Ja, og du kommer jo med i feltet en gang, hvor du faktisk scorer. Kan du fortælle om, hvordan du ender helt op i feltet? Hvad var gameplanen? Jamen, som wingback, så skal jeg jo komme på bagerste stolpe hver gang. Og der bliver jo sparket, og så dumper den bare ned på bagerste stang, og så er jeg der selvfølgelig. Wichmann, 4-3 over VSK Aarhus. Der er ikke vildt meget. De stod langt tilbage på banen, og vi ligger meget over midten. Og lige for vi har scoret 4 mål for åbent spil. Hvad er det, der lykkedes i vores opspil? Der er flere ting. Selvfølgelig var vi meget fokuseret og koncentreret med bolden, men det kommer også af det hårde arbejde, der bliver lagt uden bold. Både med løb, men også det pres og den power-intensitet, vi ligger for dagen. Det gør, at hvis man gør det, så får man også en del muligheder for at kunne komme til chancer, og det var vi gode til i dag. Og det er 4 forskellige målscorer, vi har i dag. Hvad betyder det både for spillerne og selvfølgelig for jer trænerteamet, at de får selvtillid her op til sæsonstart? Det er rigtig godt for spillerne, at rigtig mange kommer til chancer. For mig er det også fint, og det havde også været fint, hvis der var nogen, der havde scoret flere mål. Altså, det ligger ikke så meget i det. Jeg ligger mere mærke til at gå mere op i hvordan vi præsenterer os selv, om vi er noget for hinanden, om vi viser, hvad vi vil, og at vi er noget for hinanden, og at vi giver den power, og selvfølgelig gør mange af de ting, som vi hele tiden arbejder på i hverdagen. Og langt hen ad vejen, så gjorde de det i dag, og det var et skridt mod det, vi skal nå, men også, der er mange, mange ting, vi skal både gøre bedre og gøre i større frekvenser og alt sådan noget. Men sådan overordnet set af en træningskamp, så er det rigtig fint. Og det er en træningskamp, og vi skifter selvfølgelig en masse ud. Og selv da vi skifter ud og laver lidt om formationsmæssigt, står vi stadig godt på banen. Kan du sætte lidt ord på den fleksibilitet, der er i det her hold? Ja, altså vi træner i at være fleksible. Vi træner i, at man ikke bare nødvendigvis spiller sin en position, og så er det sådan, det er. Så når jeg tror på som træner, at det, hvis man går op i det, så bliver det også lettere de der forskellige systemer, man kommer til at spille og måder at spille på, at spillerne hurtigt kan sådan, vende sig til at adaptere de der ting. Så det var rigtig fint, at de gjorde det. Og så handler det også om over 90 minutter, man er koncentreret og man bliver ved med at trykke på, selvom man fører og sådan nogle ting. Så der er en masse ting, som er rigtig gode, og en masse ting, som vi skal være villige og nysgerrige på at blive endnu bedre til. Tak for det.